Hej Pia. Jeg skal finde ud af, om en colaflaske kan lyse et rum op. Jeg er elev 1 og har problemstillingen, der lyder således. Vis strålegangen og forklar alle beregninger til en af strålerne, hvor der også opstår totalreflektion. Jeg har lavet beregningerne med den stråle, der ses over til højre her, som går sådan her. Vi har en indfaldsvinkel på 66 grader ud fra normalen. Og da vi går fra luft til vand, skal vi bruge vores brydningsindeks, som vi ved er 1,33. For at beregne brydningsvinklen skal vi bruge formlen sinus til indgangsvinklen gange er lig med brydningsindekset gange sinus til brydningsvinklen. Og det kommer altså så til at hedde sinus til 66 er lig med 1,33 gange sinus til brydningsvinklen. Og vi har så fundet en brydningsvinkel på 43,38, som er den, vi ser herovre til højre i billedet. Går vi videre til den næste, hvor vi har en vinkel på 57 grader ud fra normalen, der skal vi så fra vand til luft, og der skal vi bruge vores brydningsindeks på 0,75. Det her er fundet ved at dividere brydningsindekset for luft, som er 1, med brydningsindekset for vand, som er 1,33, og det giver altså 0,75. Så kommer vores formel til at hedde sinus til 57 er lig med 0,75 gange sinus til brydningsvinklen. Det kommer også til at give et lidt mærkeligt tal herover, og det betyder altså, at her kan vi så se, at den vinkel, vi har beregnet os frem til, er større end 90 grader, og den vil derfor ikke kunne lave en brydning, men vil i stedet for lave totalreflektion, som er det, vi ser hernede. Fra totalreflektionen får vi en indfaldsvinkel på 40 grader hernede. Og igen skal vi fra vand til luft, hvor vi skal bruge vores brydningsindeks på 0,75. Så kommer vores formel til at hedde sinus til 40 er lig med 0,75 gange sinus til b. Så får vi en brydningsvinkel på 58,99. Vi ved, at en koglelampe har en effekt på ca. 6-7 watt, og sammenlignet med en sparepære, med en effekt på ca. 11-13 watt, kan vi konkludere, at hvis de lyser lige meget, vil vores koglelampe være bedst til at udnytte energien. Vores koglelampe er altså god til at udnytte solenergi. Problemet med vores koglelampe er bare, at hvis solen f.eks. ikke skinner, så bliver vores rum ikke lyst op, og derfor kan det være praktisk at have sparepærer. Og det er nok grunden til, at de fleste mennesker ikke har en koglelampe derhjemme, selvom vores koglelampe er bedre til at udnytte energien. På billedet herover kan man se det, jeg faktisk lige har forklaret ved hjælp af mine beregninger. Her har jeg brugt en laser, hvor man så kan se, hvordan den reflekterer ned gennem flasken. Det man så bare ikke lige kan se her på billedet, det er, at strålen selvfølgelig kommer ud igen, hvor det er så det, at der vil lyse rummet op, hvis det var solen, der lyste i tilfældet her.